Hallo? Hvor er du fuld? Oh, oh. Hvad? Sut? Er du sulten? Nu igen? Du skulle lige have en duerulle 2, har du faktisk spist. Du er faktisk pænt ulækker. Hvor skal du hen? Du skal ikke ind i skoven. Kom nu herud. Hvad? Hvad? Ja, men... Kommer bananerne. Og de spiser bananer. Ah, det var ikke bananer. Nej, du kommer i forandring. Vi har den forandring her. Hvor skal du nu hen? Kom nu. Kom nu her. Du skal jo den her vej, Tos. Hvor skal du nu hen? Nej, jeg skal op ad her. Hvor skal du hen? Hvad? Hvad? Jeg ved ikke, hvad du siger. Hvad siger du? Hvor skal du hen? Hallo? Hvor skal du hen? Gitte er ikke på arbejde nu. Hvad laver du? Hvor skal du hen? Hvad? Hvad? Hvor skal du hen? Nej, så kom med hjem, altså. Ja, jeg står lige her. Hvor lyset er. Jo, vi skal op her. Du kommer at stå løvende. Jamen, jeg skal ikke løbe. Nej, jeg skal gå. Ja, men jeg gider simpelthen bare ikke løbe, altså. Hvad? Hvad fanden skulle du dernede for, mand? Ej, det ved jeg kraftedeme heller ikke. Du går bare et eller andet sted. Jeg skal også lige pille bus, mand. Au, for helvede, river næsen, mand. Au.
Ja. Jeg savner min blå cykel. Kan jeg finde den? Ej, ikke mit ærm, de svin. Hey, du er så ulækker. Jamen, du er da for ulækker, altså en gang. Skal vi gå hjem og træne nu, eller derovre? Nej. Nej, vi skal ikke træne nu. Vi går hjem og træne nu, siger jeg. Hvad? Vi går hjem og træne nu, eller hvad? Nå. Det, nå. Jeg troede, du sagde, at vi skulle træne nu. Ja. Og så er du godt nok benene op, hva'? På nakken. Hold Stød! Skal jeg lige til vel til kameraet? Hallo? Sig farvel til kameraet, Stud. Sig farvel til kameraet. Hvor? Det skal du. Det skal du. Nej, lad være med at skuffe. Du er større end mig. Så gider kameraet faktisk ikke snakke med dig mere. Hvis ikke du siger farvel til kameraet. Ja. Det giver du alligevel ikke op, hva'?